speedway, det er jo en livsstil som en hvilken som helst anden sport. Altså hvis du vil noget på elite-niveau, så er du nødt til at ofre alt for det. I stedet for at tage på ferie til Mallorca eller på skiferie hvert år, så har vi jo selvfølgelig brugt alle vores sparepenge på speedway. Og bane 2, så har jeg fået hjælpefarve. Så altså, det koster lidt på det personlige plan, men der er intet, jeg hellere vil end at ofre alt for speedway. Nummer 3, Jacek. Der kommer til at gå et gys igennem kroppen, når han vil køre på banen, og publikum de vil være med til at gejle op. Ikke? Og så håber jeg selvfølgelig, at det kan blive en god aften for mig og for holdet. Det er dejligt. Så det er svært at være med at smile, ikke? Det er bare fantastisk. Det er dejligt. Glæde, lykke, sejrsros. Kom nu! Lad os høre noget! Ja, men det er ubeskriveligt. Det er jo fantastisk, altså. Hør publikum med en lille bitte slangeop, det er stort. Det er nok det største, jeg har været med til det her.